Ej, man skal også lige optimistisk at prøve at snipe min luft med den her. Det er sgu ikke optimistisk. Hej og velkommen til den her video, hvor jeg i dag spiller solo. Det er ikke så tit, at jeg gør det. Men der er de her ugentlige challenges. Og dem plejer jeg bare at sidde sådan og klare sådan og chille lidt. Det synes jeg er meget hyggeligt. Men jeg tænkte, nu prøver jeg bare lige at record det, hvor jeg sidder og klarer dem selv. Og jeg fik faktisk nogle gode games ud af det. Nogle sjove games. Så det var fint nok. Hvis I har lyst til at støtte mig, så kan I gøre det ved at gå ind i itemshoppen. Og så kan I skrive kønne her, ved at trykke dernede, så støtter I mig, og det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. En anden ting, det er, at jeg ved ikke, hvor længe det er der, men lige nu, der er der sådan noget gifting. Det har været der på gange før, hvis man trykker på et eller andet skin, så er det bare et gift. Så det, jeg tænker, det er, at jeg vil lave giveaway på et valgfrit skin i itemshoppen. Jeg ved ikke præcis, hvornår jeg trækker vinderen. Det kommer lidt an på, hvornår det er, at det slutter. Det er der ikke nogen dato på. Men jeg tænker, at I har et par dage, og I skal bare, det I skal det er at like videoen og have været abonneret selvfølgelig, og så skrive en kommentar med et eller andet. Det er fuldstændig meget, hvad I skriver. Bare der en kommentar, for så kan jeg nemmere trække vinderen. Så det så sker, det er, når jeg har trukket en vinder, så har I så et par dage, kan man sige, eller i hvert fald indtil perioden slutter, hvor I så kan kontakte mig. Jeg kontakter jer først, I er der på Fortnite. Og så må I så skrive, når der er et skin i shoppen, I gerne vil have. Det kan både være skin til, det kan være det her skin til 800 for eksempel. Det kan være et skin til 2000. Så får I selvfølgelig mere ud af det på den måde, men hvis det er skin, I ikke gider at bruge, så er det selvfølgelig dumt. Så et valgfrit skin, I må selv bestemme, hvad det bliver. Det kan også være, I mange battle stars, og så vil jeg hellere have det. I må vælge en valgfri ting. Og jeg trækker vinderen, det gør jeg nok om et par dage. I 5 dage måske. Nu må vi lige se. Jeg skal nok lige lave et opslag på min inde på YouTube, når jeg har trukket en vinder, og hvem der vinder. Ish. Men lad os komme i gang med videoen, hedder det. Ish. Denne uges challenges er: jeg skal besøge en kanin lavet af træ, en gris lavet af sten og en lama lavet af metal. Dem ved jeg godt, hvor jeg er. De 5 højeste steder på øen, dem ved jeg ikke præcis, hvilke det er. Jeg går ud fra, det er de 2 bjerge over ved Pleasant, vulkanen og så måske nede ved Paradise eller sådan noget. Jeg er ikke helt sikker. Måske nede på. Nej, Polar Peak er nok også en af dem. Jeg ved det ikke. Det finder jeg ud af. Kills i Lazy og Frosty. Days 1 af 5. Land Fatal Fields. Så skal jeg nok bare lande alle mulige andre steder bagefter. Kan jeg search, eller søge, hvor kniven er på Treasure Map Loading Screen. Den finder jeg også lige ud af. Det kan vi lige gå ind og kigge på bagefter. Få et kill med flintlock pistol eller den nye bue. Og så use different throwable items. Det vil sige, at jeg skal kaste forskellige ting i samme masse, f.eks. klingers og stinks eller sådan noget. Ish. Okay, vi kan lige hurtigt se. Locker. Her. Loading screens. Hvor den henne? Den er der. Full screen. Den peger. Nu kan ikke se min mus. Nej. Den, ja, I kan se kniven oppe i højre hjørne. Den peger. Er det ved skurkebasen, det skal jeg forestille? Der er sådan nederste lonely. Ja, ja, ja. Det finder vi nok ud af. Husk, hvis du kan lide denne video, så smid et like og eventuelt subscribe på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Så lander vi da bare i Fatal Fields, fordi at det er det første sted, man skal lande. Derover kan man også se stengrisen. Og en respawn-van midt i Fatal. Jeg ved, hvornår de kommer. Lande i Fatal. Det her er et våben. Her. Jeg skulle ikke. Kills her, skulle jeg også gå og kills her. Lazy eller Frosty, okay. Og der er den nye, og den skal jeg kills med. Ja, jeg har godt set, der mange. Okay, så skal jeg bare ramme ham med den her. Yeet! Åh nej, han er da godt loot. Jeg kan se grisen. Jeg kan også se en person deroppe. Jeg kan se 2 personer her omkring. Den ene har en sniper. Vi skal lige op til grisen først, så kan jeg prøve at tage den bagefter. Jeg gider ikke til herom igen. Han har en heavy sniper ham der. Han er farlig. Hej gris. Hvordan? Thank you for the heavy sniper. Ikke mig. Ikke mig. Så lidt uheldig. Hvad laver jeg? Nej, jeg er en kæmpe bot. Nå. Jeg ved ikke, hvad jeg trykkede på der. Jeg knapper. Mærkelige knapper.
Det er Hot Droppy Lazy. Og det er der, vi skal lande, og der skal vi have kills, så det er faktisk helt fint. Okay, vi går op til den her shot. Det er ikke en shotgun, det er en AK. Fuck, jeg tror, det er en pump. Nå. Det var en. Skal jeg have to mere? Det var en mere. Det var en mere. Det var en af de kills, vi skulle have. Vi vil have mats. Og folk, så, ja, hvis folk ikke vidste det, så enden af båden her, den giver rigtig, rigtig mange mats. Ah, der er lige 303. Men stadig ingen shotgun. Hehehe. Der er en shotgun. Der er heller ingen shotgun. Jamen jeg har da fået de kills jeg skal have, kan man sige. Jeg har faktisk fået dobbelt op. Nå, det er to deagles. Fuck, det er til virkelighed. Nå. Det er nok, det er de der skilte har jeg lagt mærke til rundt omkring. Der er et skilt heroppe ved i hvert fald. Så er der to over ved plæse. Fuck. Han har ikke meget liv. Der er en shotgun, han har en shotgun. Nu skal jeg så lige herop. Hallo mate. Hvad skal jeg have? Så det bliver ikke lige nu, jeg får den der. Hvis der er bare lige en. Og der er en her også. Øh her. Der er han noget at kaste med. Nogle flere stings. Er det her en god idé? Nej. Det er faktisk en helt rejk på. Tak. Her. Hallo. Au. Au. Wow. God. Nå. Det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Ja, når man svæver her. Pol er højt. Den der er høj. De to bjerge der. Måske. Vulkanen også. Jeg ved det sgu ikke. Jeg må prøve at tage det med, at jeg ligesom kan se. Og så hvis det ikke er nok, så må jeg jo lige kigge på Google. Den er shifty, yeet. Bolte, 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 der er bolte. Det er lige hurtigt en shotgun herinde, jeg lige kan få med. Ikke nogen shotgun, men normalt er jeg. Har vi også. Shotgun, shotgun, shotgun. No, no. Bandager. Nu kan jeg nok bruge mig. Perfekt. Det er bandager. Bolt. Afsted. Til. Herover. Up, up and away. Fuck. Ja, det burde det til, ikke? Jo, jo, jo. Perfekt. Go around. Og så den der vej. Vi har ikke en af dem. Vi er helt oppe på huset her, måske. Det tæller ikke. Nå. Eller det der over nok heller ikke, eller hvad? Jo, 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 perfekt. Så må det der også til. Nå, det må blive lidt med. And. Kom. Nej, det er ikke en and har jeg været. Nej, ikke nogen and overhovedet. Det er en kanin. Der har også været folk. Hej. Åh, kan vi nå lamaen? I don't know. Lama. Hej. Det der ja, måske. Bandager. Op. Perfekt. Og bandager. Jeg har fundet en ven. Hej. Det
det er det, der er sjovt ved at være de her bolde, fordi folk de er lidt ligeglade som regel. Og så hvis de har en bold også, så vil de bare gerne være venner. Hvorfor kan jeg ikke sætte mig fast til ham? Whee! Nå, han er flink ham der. Eller en bue, det er faktisk også helt okay. Ja. Alt under kontrol, alt under kontrol. Perfekt. Bue, bue, bue. Okay, og minis. Okay. Og en pump. Ja, ja, ja. Det er jo perfekt. Kæmpe nej, jeg skal have shotgun-skud. Shotgun-skud, shotgun-skud, shotgun-skud. Men folk har været her. Men folk har ikke taget ammo crates. Shotgun-skud, shotgun-skud. Kæmpe yeet. 6 tilbage, jeg har 0 kills. Kæmpe yeet. Sådan er det, når man bare skal klare challenges. Ja. Der er ikke nogen, der skal have den bold. Okay. Fuck. Jeg er ikke rigtig match det her med. Tak. Tak, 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 tak. Nu er jeg match. Kæft, han er farmet. Han har 7 bål. Okay. Det kan man også. Nå, det var den rigtige, jeg nakkede. Jeg glemmer at tage en skar. Hallo. Eight. Sådan. Så er der 1, 2, 1 tilbage. Hvor lagde jeg nu min bold? Åh. Lyder efter mig. Er han derovre? Der. Er det ham fra før? Er det ham fra før? Jeg tror måske, at det er ham, som det er, som der var der før. Er det ham fra før? Det er det kraftedeme. Jeg skal nu banne af det, men det må jeg ikke. Hej! Han er sød, ham der. Jamen, der hopper meget ud på mor, men kæft, han er sød. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg bare skal nakke ham, eller... Ja, okay. Ja, det er nok at være sød. Jeg nakker hans bold, det er nok her. Sådan. Lige skade ham ned. Oh. Okay, han er ikke meget liv. Der er heller ikke. Bam! Fuck. Bam! Fuck. Han vil også have mig med flint. Fuck. Lidt mærkeligt at skyde med den her. Hvorfor rammer jeg ingenting? Yeah! lol. Okay. Det var et sjovt game til sidst. Nå, okay. Yes! Vi fik klaret en del challenges i det her game. Og fik et win. Perfekt. Hvor skal jeg lande? Hvor skal jeg lande? Hvor skal jeg lande? Hvor skal jeg lande? Frosty. Der skal man også kills, så lander så sikkert mange. Fuck. Skal jeg lige høre den allerbedste lyd i verden? Uff. Koldt faktisk kun. Det er guds gave. Det er det. Det er faktisk en kæmpe dårlig boost til Frosty, det her. Nå. Kan jeg farten til at kaste stikis på mig? Og så er jeg... Han skal nakke sig selv, mens det stinks. Eat! lol. Nå. Det er fandme uheldigt. Nu banner jeg igen. Men der skulle bare have været i Frosty. For det var der det sidste bjerg, det var. Oh my god. I have a really great idea. Det er, hvordan jeg lige får det mest ud af det her. Så det vi gør, det er, at vi lander op på vulkanen. Hopper ned i vulkanen. Håber på, at jeg rammer den der strøm, og ikke lige pludselig dør fall damage. Så lander vi, Sonny. Og så tager vi over og finder det der sted, man skal finde. Det er over et eller andet sted. Jeg ved ikke lige, hvor det er. Halløj! Jo, jo, jo. Perfekt. Og der er folk her. Okay, jeg lander i Sonny. Der er et guldvåben. Bue, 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 bue.
Det går lige en bue. Det er satanæm en bue. Nu baner jeg igen. Det skal jeg lade være med. Vi hen og finde den hemmelige tingling der. Og noget at kaste med. Stinks. Kan vi eat? Okay, solen er faktisk nede i Frosty. Hmm. Det er jo en der. Han er død. Jamen lige her kunne det godt være. Nej, okay. Okay, I guess. Er det ikke her? Nu finder jeg ud af, hvor det er henne. Jeg gider ikke til at have over igen. Det er lige her. Nej, det er lige her. Yeet. Okay, hvor langt skal vi? Vi skal ret langt. Fuck. Er det ikke gennem det ikke move, hvis jeg lige lander og nubber den bold der? Og så bare stikker af. Bare det perfekte move. Bye bye. Hvad fjern? Er der også et skilt heroppe? Er der også? Ej. Jeg tror jo bare, det var alle challenges. Jeg kan lige tjekke bagefter, bare lige for at være sikker. Helikopteren har skiftet plads. Ej. En match eller noget til at fight. Og sådan for real. Han døde for dem. Nadia. Bam! Kæmpe sneaky ninja. Det er mig. Jeg er også buer. Jeg har godt set dig. Slap af med de der. Hallo, slap af. Jeg har ikke rørt dig. Den skal rykke sig nu jo, så. Ej, man skal også lige optimistisk prøve at snipe min luft med den her. Oj! Det er sgu ikke optimistisk. What the fuck, man. Han skal dø. Kæmpe dig skud. Oh fuck. Ej, hvad laver jeg? Hallo. Hvordan? Jeg ved ikke lige, hvad jeg lavede der, umiddelbart. Det er jo faktisk perfekt tidspunkt for mig lige at komme ind her. Han har ramt 100. Han er død. Ui. Jeg ramte den her gang med buen. Kæmpe nice. Ui. Og jeg tror, jeg fik klaret alle challenges. Så mangler vi kun. Stjernen eller banneret eller alt efter hvad søren det nu er i den her uge. Vi har fået en loading screen, og den loading screen, den, det er ikke den der, det er den der loading screen. Full screen. Okay. Nu skal jeg lige sidde og tænke og regne ud, og søren, nej det er der, okay. Okay, på nøglen, nu kan jeg igen ikke bruge musen. Men på den nederste af nøglen, der står der F3, F2, hvad står der mere, hvad er de to øverste? E2, E 3, tror jeg. Ja, okay. Så, ja, det kan jeg godt huske. Okay, så jeg går ud fra, at vi bare skal gå ned og lande der. Okay. F og E der, 2 og 3 det der, så det må være lige der. Det er da et mærkeligt sted, er det ikke? Ja. En anden lander her også. Så må jeg gå ud fra, at det er lige her. Alt mate, helt ærligt. Ja, det startede du selv det der, nu må du da lade være.
Jeg har nok ikke set, hvad der var for banen nu, for han skulle være så irriterende. Hold lige lidt ind. Hold også sådan en her.